Jamen altså, vi valgte at bruge ScanOffice i forbindelse med nyindretning af vores kontorlokaler. De var en støtte hele vejen i processen. De stod for skitser indledningsvis og indretningsforslag og afslutningsvis montage. Og da de forlod stedet, der var sågar pap og papir fjernet, så det var super oplevelse. Altså noget af det, vi har været rigtig glade for ved at handle med ScanOffice, det er jo, at vi har fået rigtig meget vejledning i, når vi nu gerne vil efterfølge den her drøm om, hvordan huset skal være, hvad er det så, vi også skal tænke på? Altså ikke kun gå ud og tænke på, at det skal se flot ud, og det skal være smart og bestemte farver, men at vi også får vejledning i, jamen man skal tænke på rengøringsvenlighed, man skal tænke på holdbarhed, man skal tænke på, at det er store og små mennesker, der kommer. Så det kan ikke nytte noget, vi køber alle stole med armlæn, så hvis man er lidt bred over bagen, jamen, så kan man simpelthen ikke sidde der. Det, der er vigtigt for os, det er, at vi både kigger på pris, kvalitet og så de behov, vi har. Og den mulighed, den synes jeg, vi har fået hos ScanOffice. Vi har fået god vejledning, og tingene hænger sammen for os økonomisk og kvalitetsmæssigt, fordi for os handler det om, at tingene skal kunne holde i mange år. Jamen hos ScanOffice, der har vi et kæmpestort bredt sortiment. Vi plejer at sige, at vi har inden for low, middle and high segmentet, og det vil sige professionelt, at vi har noget inden for hver pengepunkt, og vi har noget inden for hver design. Vi har opdelt vores sælgere, 32 sælgere i hele Danmark, hvor vi dækker over det hele inden for care-segmentet. Det kan være hospitaler, plejesektoren osv. Inden for skolesektoren, det kan være voksenundervisning, education, folkeskoler. Og så har vi inden for projekter, rammeaftaler, hvor vi har nogen, som kan finde ud af de her store leveringer og vedligeholdelse, hvor vi som også har vores arkitekter med ind over, inden for design, inden for farver, inden for hvordan man indretter sig, og ergonomi osv. Du kan ikke bare købe et produkt eller et møbel i dag. Der er mange ting, man skal tage hensyn til, og det dækker vi fuldt ud inde i ScanOffice. Jamen, en af de allermest positive ting ved at arbejde med ScanOffice har været, at de har kunne synliggøre nogle af de problemer, vi har ved at være et storrumskontor. Vi har fået lavet en indretning, hvor man virkelig har taget højde for lyd mellem arbejdspladserne. Så det har været helt fantastisk. Det er blevet en oplevelse af, at man arbejder i små kontorer, selvom man sidder i en stor sal. Vi fandt en rigtig smart stol, og hvor vi så blev vejledt i, jamen hvis I vælger den stol, så skal I altså frem med støvsugeren hver dag, for ellers så ser det nusset ud. Nå jamen, så skal vi så ikke have sådan en stol. Hvad kan vi så få, der ligner? Og så på den måde har vi så fundet frem til de møbler, vi nu har.